alle sammen, i dag skal jeg lære jer at køre wheelie. Så dem, som der kan, så de behøver ikke rigtig at se den. Dem, som der ikke kan, de kan selvfølgelig se den, ikke? Så hvis I ikke kan forstå de steps, som jeg siger, så kan jeg komme med nogle bedre nogen. Og I skriver bare, hvis I vil have en ny video. Og så like og subscribe, og så kan jeg vise jer, hvad der man laver wheelie. Så allerførst skal I lige se, om I kan komme op sådan her. Så hvis I kan det, så er I klar. Men hvis I ikke kan, I skal bare lige gøre det nogle gange. Så kan I gå til det her step. Jeg viser det lige om lidt. Kom til andet step. Det er I. I gør sådan her. Så når I er comfortable, så kan I se det næste. Ses! Så kommer I op. Sådan der, ikke? Vi ses til det næste step. Ses! Velkommen til fjerde step. I dag skal... Eller... Jeg skal vise jer, hvordan man kører fuld. Ikke? Så I kører bare sådan her langsomt. Og så kommer I op. Og så hiver I den op. Og husk, kig lige ud. I med til at gøre det. Stræk der arme. Og så læn jer tilbage. Og hvis... I nogensinde falder bagover, så lige tage fødderne ned, eller træk på bagbremsen. Se næste step. Så gør I bare det samme, som jeg fortalte jer i fjerde step. Og så begynder I bare at padle imens I er oppe i luften, sådan her. Så det var for alt video. Så husk, subscribe og like. Og hvis I vil se mere, så husk at subscribe. Og hvis I ikke kan forstå de her ting, så skal I nok skrive til mig. Og subscribe. Ses!